Nej, jeg vidste ikke, du filmede. Jeg mente, du skulle filme over så. Halleluja! Halleluja! Au! Au! Nu er der krig. Jeg er hjemme, mand. Det der! Det der! Au, for fanden! Au! Så går det. Anne, hvad du skulle have det der yoga move. Yoga move. Au, det er dreng. Ej, prøv lige at se. Ej! Au, det gjorde så. Nu bliver jeg sur. Nu bliver jeg rigtig sur. Nu bliver jeg sur. Nu bliver jeg rigtig sur. To burger og en soda. Jeg vil godt droppe det, mand. Au, min hånd. Hallo. Hey, jeg fik at vise. Jeg fik noget at vise. Ej, hallo, jeg bløder nu, mand. Ups, hvad med det syge i hovedet? Ja, nu har jeg din hud dark. Skynd jer at ringe 112, inden hun dør. Nu har jeg min hud på din ring. Nej. Hallo, sådan her. Kør væk! Hey! Wow. Jeg fik chok, mand. Så er på mode at være et... Men de får altid dårlige pladser, jo, fordi jeg aldrig går ud. Skal det være busband? Jeg får sådan en stor mave på din computer, jeg kan ikke lide den. Eller også er jeg bare fed. Nu gik den i sort. Kører nu på reservespil. Ja. Hey! Det er sådan en Din once store of a fede nar. lifetime. Nej. Det gør man nemlig ikke. Din... Wow. Han er værd. Jeg er åbenbart ikke... Jeg tror ikke, jeg er oplagt. Der er så mange mennesker. Ja. Hvad laver du, mand? Psykokælling! Jeg har allerede slået en i dag. Jeg vil brække mig. Gasbiler! Jeg brække mig og grine, da han sagde det der med Hanna. Det var Hvad var det, han så sagde? sjovt. Folk skal jo have en første gang oplevelse, så hvad det Ej, bliver. Bare gå ud på toilettet og få det overstået i 2. Ja. Det er så sjovt. Det er hele tiden det, klamme nogle gange. Han går lige piger i flyverdragt, der rider erotisk bulle. Ja. Han Så går får Fordi jeg er ridepige, og jeg er erotisk bulle. Ja, jeg er ikke ridepige. Så man er bare i flyverdragt, og så skal du bare lige danse lidt over toilet. Så er vi der. Don't touch the back. No. Early don't touch the back. Don't touch the golden apple. Ja, er dig, der har taget en It's a tid af gray æblet? apple. Jeg var sulten silver apple. Så er det bare hånd, så er det bare hånd. Nej. Nej, må lige se. Det ligner, han smækker dig en. Jeg vil brække mig. Gasbiler!